må vi være tæt på arenen her. Det her er skumlelsens egen etage. Først vil jeg redde os fra den edderkop. Du kan vente dig. Ej, du ramte ikke. Det er hårdt, det her. Nu tror jeg, vi skal passe på. I altså. Nej, hvor ærgerligt. Au. Giv den en igen. Hvad siger du så, myn? Utroligt. Ævbæv, du ramte ikke. Gå hjem og vug. Du kan vente dig. Ej, du ramte ikke. Magnus og myggen blev fanget af skumlelsen, inden de nåede at befri Mia. Det vil sige, måske vil du prøve igen? Thank you.